Her ser vi Boris. Han er fuglekigger. Og her ser vi hans Fabia. Men lige nu er han hamrende ligeglad med, om han kører Gran Vitara eller Skoda. For han skal ud og se en sjælden fugl. Kan du tænke dig at komme med? Og her er den så. Den sibiriske jernspor. Er du stadig interesseret? Så gå ind på www.dof.dk og se mere.